Ja, nu vil jeg bare lige fortælle jer et fif her, fordi jeg har købt sådan nogle her i Rema, sådan nogle påskeæg her, som sagt, jeg synes ikke, altså jeg kan godt lide de hvide, men jeg bryder mig ikke så meget om de gule og grønne, altså jeg tænkte, jeg ville prøve at se, hvordan det var, hvis man malede dem. Jeg har en liggende til tørre her, og så har jeg en mere her, lavet på en lidt anderledes måde, så man kan se, at jeg er blevet lidt blå i min hånd her. Det jeg faktisk bare gør, det er, at jeg først tog jeg lidt hvid gesso her og puttede på, på denne her. Nu selvfølgelig ikke med en lyserød en. Så lige om jeg har en anden en, der ikke er i brugt. Ja. Jeg tog først noget hvid gesso og puttede på og lod den tørre. Jeg fandt ud af, at det kan du godt gøre, fordi så hænger malingen lidt bedre på. Men når den tørrer op, så bliver den ikke helt så hvid. Den bliver mere sådan, at man kan se det gule igennem. Så gjorde jeg det, at jeg tog... Jeg har nogle herovre, der ligger der lidt tørre her. Jeg havde hvid gesso inde imellem her. Den der gelé, eller hvad den hedder, gel. Og så tog jeg bare almindelig hvid akrylmaling. Og der har jeg bare brugt denne her. Og du kan bare bruge hvad som helst, du vil bruge. Og så har jeg så købt nogle sådan nogle her fra Rema af. Dekorationsmaling. Og jeg elsker turkis og pink og guld. Og det jeg så har gjort, nu kan vi tage den turkise her. Der tager jeg det her æg, der er tørret op. Og så tager jeg selvfølgelig lidt af det her og dupper det på. Sådan hvor jeg nu synes, det skal være. Om den skal være helt... hvad skal man sige, turkis, eller der skal skinne noget af det hvide igennem. Det kan jeg godt lide, det gør. Så ser det sådan lidt mere, hvad skal man sige, ikke så produceret, eller hvad man kalder det sådan. Ja, det ser lidt sødere ud, når det er sådan her. Ikke for, ligesom denne her, hvor den er helt gennemgrøn. Jeg synes, det er lidt flottere, når det er sådan lidt anderledes. Altså, hvor det er sådan lidt duppet op. Det jeg så kunne gøre, det var, at jeg lige lagde den her til tørre. Jeg kunne også bare vælge lige at rulle den ind i det her glitter her, der ligger her på mit bord. Og glitteret her, det er bare sådan noget krømmel her, jeg har brugt. Den her har jeg købt for rigtig lang tid siden i Netto. Men jeg så lige her, efter jeg var på messe her i weekenden, så har de denne her. Det er næsten det samme. Stampendios. Og man kan se, at det er næsten det samme, som ligger i her. Det er bare lidt større flager. Så hvis man vil klippe det lidt ud, så kan man jo gøre det. Men så ruller jeg bare sådan lidt i det. Og lægger den til side. Og det andet, jeg har så gjort med den lyserøde, det er, at jeg har taget det lyserøde maling sådan her. Jeg skal lige have taget mine fingre, så der ikke kommer turkis over det hele her. Det er ikke så rart. Og jeg har lavet noget rigtig dumt med det der æg her før, så der viser jeg det lige på en lidt anden måde, hvordan man gør. Med det lyserøde her, der tager jeg også igen her og dupper på, hvor jeg nu synes, det skal være. Og nogle steder kan jeg godt lide det lidt kraftigere. Sådan der. Og så er det så, at jeg har taget noget af det her. Jeg har hældt vand i, så det hedder Perfect Pearls. Og der har jeg gjort det, at jeg har noget vand i her, så det er blevet lidt mere sådan. Man skal selvfølgelig gøre det lidt, når den er tør. Men der har givet sådan lidt rundt omkring, hvor jeg nu synes. Og igen, så har jeg dyppet det op i her. Sådan rullet det lidt rundt i. Og lagt den til side. Ved det turkise, den helt turkise, den der ligger der, der har jeg faktisk taget, den her. Den der. Inkspray Delusions, hedder Delusions, eller sådan noget, Delusions, et eller andet. Og så har jeg gjort det, at jeg rykker lige det her lidt. Og nu har jeg maling over hele mit bord. Så
så har jeg taget min måtte her, og jeg skal mega passe på, fordi jeg har lavet jo lige noget dumt her før. Så jeg prøver at holde den sådan lidt oppe her. Så gør lige med en ting. Den er tør. Den er næsten tør. Den er ikke helt tør endnu. Men det er bare mere for, at jeg ikke lige får det ind i hinanden her. Så tager jeg et æg, der er tørt. Og så tager jeg denne her sprøjter. Og så skal jeg altså selvfølgelig passe på, at jeg ikke får det på mig, fordi at jeg havde det ud over det hele før. Og nu rører det lige ind i noget hvidt. Men sådan som det er nu, så skal det bare tørre op. Og når den så er tør, vi tager lige denne her. Se om vi kan tørre den hurtigt. Det tager ikke så lang tid. Nå, men den vil ikke, som jeg gerne vil have det. Det er så typisk. Måske vi kan lige proppe den ned i denne her. Nå, men det jeg ville sige, hvis det er, at man gør sådan her, så giver den også sådan noget, hvad skal man sige, effekt her. Når man sprayer dem, så får den sådan lidt marmoreringseffekt på her. Og så gjorde jeg det, at jeg tog, først tog jeg bare faktisk noget af denne her guldagtige. Og heldigvis, så kan den lige blandes op med vand her, og tør lige. Og det resten af her. Og sætter ned i min guld her. Og så lægger jeg det bare på, hvor jeg nu synes, der er ikke noget med, hvad for noget, der er rigtigt, og hvad for noget, der er forkert. Og når jeg så synes, jeg har nok på, så tager jeg det lige her og ruller det ned i noget af det her glimmer her. Fordi der, hvor den så er malet med guld, der hænger glitteret fast. Og så skal den lægges til tørre. Så det er sådan, du laver de her æg her. Og jeg vil selvfølgelig lægge en masse æg op lige om lidt her, når jeg får lavet alle mine færdige her. Og ikke har det ud over hele mit bord. Men det er sådan, du laver dine æg, og du kan lave dem alle mulige farver. Så det var bare sådan, jeg ville. Hej!